Hej og velkommen til mailplatform.dk. Jeg hedder Kim Østergaard og har grundlagt virksomheden. Mailplatform.dk er Danmarks eneste certificerede udbyder af nyhedsbrevssystemer. Mailplatform.dk er en kompleks e-mail marketing løsning med en meget enkel brugergrænseflade, der gør, at langt de fleste marketingmedarbejdere er selvkørende efter blot nogle få udsendelser. Hvad sker der efter du har valgt en gratis prøveperiode? Ja, så kontakter vi dig telefonisk for at hjælpe dig godt i gang. Vi ringer også til dig for at sikre os, hvem du er, så vi ikke får dårlige afsendere på vores system. Det skylder vi vores andre kunder. Blandt dem er Blockbuster, Boconcept, Kop & Kande og Travel Market, for at bare nævne nogle få af vores ca. 400 kunder. Vi hjælper dig med at opsætte en af vores standardskabeloner, så den matcher din virksomheds grafiske layout. Vi hjælper dig også med at importere dine kundedata. Det er vigtigt i importen, at man opdeler kunderne i segmenter. Ja, faktisk kan en segmenteret opdeling af kundedatabasen give mellem 4 og 10 gange så meget igen, som hvis du blot sendte den samme mail til alle modtagere. Vi viser dig også, hvordan mange af systemets avancerede funktioner fungerer. Blandt de avancerede funktioner er CRM-lignende funktioner, hvor du kan tilpasse det enkelte nyhedsbrev ud fra de data, du har registreret på den enkelte kunde. Pakkerne hos Mailplatformen starter fra 200 kroner i måneden. Vi byder gratis telefonsupport, support via online chat og e-mail support. Nu mangler du bare at udfylde formularen med gratis prøveadgang, så har du få skridt fra succes med dine nyhedsbreve.